Vi er enige om, det er simpelthen den bedste karriere, vi har smagt i lang tid. Hvis ikke for evigt. Altså, styrk lige det her, mand. Så har vi kraftedeme tilbage. Københavns Lufthavn. Mig og min buddy, Lukas. Lukas, hvor er det nu, vi kender hinanden fra? Vi kender den fra Burger King. Burger King, du tilbage i tiderne. Nå, vi er Københavns Lufthavn, mit yndlingssted. Og den her gang, så Lukas han arbejder hos SAS. Så derfor har han inviteret med til Madrid, hvor vi skal ned og se noget fodboldkamp på Atletico Stadion. Så ja, vi glæder os fucking meget. Det bliver så fedt. Vi ses dernede. Det er ham der armrå. Ren hygge op i huset. Du ved hvordan vi gør det her. Vi laver ren hygge op i huset. Udenfor det rækkevidde, som vi kan lide det. Ren hygge op i huset. Du ved hvordan vi gør det her. Vi laver ren hygge op i huset. Sådan baby, så er vi landet i Madrid. Endelig efter en lang og hård tur herude med landing i Düsseldorf og en lille overnatning i lufthavnen. Så er vi sgu endelig her i Madrid, mand. Og kæft, jeg glæder mig. Jeg glæder mig til fodboldkampen senere. Jeg glæder mig til at bare se byen hernede, kulturen. Jeg elsker Spanien. Så opleve kulturen hernede og sproget, maden. Alt, det bliver en fornøjelse. Og lige nu, vi har lige fået en lille morfar, så vi skal bare lige ud og have lidt mad. Smage lidt på Spanien. Ved du hvordan vi gør det her? Ved du hvordan vi gjort sådan? Ved du hvordan vi laver det store stunts? Ramler de lort sammen? Ved du hvordan vi ødelægger folk og rammer dem i med et blå? Bang på bang, rat. Det der maskingevær, flow, på som en åndklam. Ved du hvordan det går under? Lucky Luke og jeg, vi er enige om, det er simpelthen den bedste karriere, vi har smagt i lang tid. Hvis ikke for evigt. Altså, styrk lige det her, mand. Fuck, var det bare mumme. Det er til. Jeg synes, det er til. Spis den første. Spis det ikke? Jeg tror, det er Okay, vi har fundet os til rette på en madrilensk sportsbar, hvor vi lige varmer op til den rigtige kamp senere med Atletico Madrid. Hvor vi lige nu sidder og ser Real Madrid mod Real Sociedad. Og desværre så spiller de på udebane, så vi kan ikke se begge kampe i dag, hvilket er super nederen. Altså, vi havde håbet på, at vi kunne se 2 kampe den her weekend, men vi holder os til 1. Men til gengæld bliver det også en brav en kamp senere. Så vi glæder os, og der er stemning herude i byen. Real Madrid spiller, det er jo bare byens hold, så det er en stor skuffelse. Det er en stor skuffelse. Ja. Det skal blive uafgjort. Og rødt kort. Og rødt kort. Ja, men... Der er ingen, mand. Der er ingen. Der er heller ikke nogen, der jubler. Der er ikke nogen, der jubler. Der er ikke nogen, der jubler. Det var en lortekamp. Hvad er det? 2-1. Skål, jeg vundet. Tag min hånd, lad os rejse væk. Rejse væk. Jay Sean Lane, write it. Write it. Kan lide cake, sig nej til. Nej til. Ind i flyd, bare hejde. Hejde. Okay, vi er ankommet til stadion. Wanda Metropolitano. Uden billetter. Vi har vores billetter, men vi har ikke fået downloadet dem, fordi deres system ikke virker. Så lige nu kan vi ikke komme ind, og derfor er vi på en mission om at finde deres billetautomat for at få noget hjælp til at få printet de der billetter der. Men stemningen herude, den er fantastisk. Vejret er godt, og vi er bare klar til at forhåbentlig komme ind og se noget fodbold sammen med alle de her glade mennesker i Madrid. Okay, Lucky Luke og mig, vi har simpelthen været så gode. Vi har fået billetterne, så nu er vi satme klar til noget bold, mand. Det her det er for vildt. Jeg har lige nået at købe mig popcorn, og så er der bare goal til Atleti! Er det meningen? I 70. minut. Lukas han popper bare de popcorn der. 2-0 til Atleti stadig.
Der er ikke sket det store her i anden halvleg. Meget stille og roligt. Vi forventer stadig en lille basse mere her til sidst. Gør vi ikke det? Jo. Bare lige for stemningens skyld og oplevelsens skyld. Men, det gør den meget sikkert. Meget sikker, Atleti style. Sådan. Atleti Madrid, Atleti. 2-0 Atletico mod Villarreal. Stille og roligt Atleti-style. Stille og roligt. Kampen den ender jo som sagt 2-0, og så er vi hermed færdige og lukket og slukket på Wanda Metropolitano. Atletico Madrid 2-0 mod Villarreal. Sikke en oplevelse, sikke en fornøjelse at være herinde på det her nye stadion, som ellers er et legendarisk sted og et legendarisk hold, ikonisk hold. Et sted, man skal opleve som fodboldfan, og som en, som godt kan lide at være på stadion og få den her stadionoplevelse, så er det her sted bare et teater. Det kan ikke siges mindre. Man kommer ned og se det, få fornemmelsen af Madrid på en anden måde, se noget god fodbold, og så bare være fucking til stede, mand. Hold kæft, hvor er det fedt det her. Wow. Har du trykket? Okay, vi kører. Vi er live her fra Santiago Bernabéu, det nye stadion, de har opført her. Og vi synes jo egentlig mest af alt, det ligner en Tesla Cybertruck. Det der er lige bag mig her. Man kan ikke se noget som helst af, hvad det er. Men det er åbenbart det nye, moderne stadions. Det er sådan, de er bygget. Og ja, vi er lidt spændte på, hvordan stemningen egentlig er derinde. Vi kommer desværre ikke til at kunne se det, fordi de spillede i går på udebane. Men forhåbentlig en anden dag kan man komme ind og mærke stemningen og se, om det kan noget. Indtil videre så er vi mest overrasket over Atleticos stadion. Det var fedt både uden foran stadion, men også inde på stadion. Her er der altså ingenting ude foran, så vi er lidt skuffet, men men vi er gode og dårlige dage, ligesom valuta. Prøv bare at stable det der pisser man som muser. 72 timer, hvem har brug for sove længere? Alt de har brug for at vide, at vi går længere. Det er professionelt, det er ikke noget i går længere.